Vi er kommet ud til Nakskov i anledning af Frivillig Fredag. Og Frivillig Fredag er en gentagelse fra sidste år, med den forskel, at i år er der cirka dobbelt så mange tilmeldte. Og det er jo helt fantastisk. På scenen der er også orkester, der er ved at gøre sig klar. Og hele vejen ned ad Søndergade, der er boder, hvor man kan få informationer om alt det frivillige arbejde, der er. Det kan være, at vi lige kan få fotografen til lige at køre en lille tur hen over torvet her. Ja. Vi er hen på torvet, hvor vi den store scene, som består af den sædvanlige gode lastvogn. Og Martin og Ulrikke, de går på om sådan cirka et kvarters tid. Hvor længe har I spillet sammen, Ulrikke? Jamen altså, vi startede for cirka 2 år siden. Eller sådan noget. Så. Hvad er jeres repertoire for noget? Jamen alt lige fra country til svensk dansemusik. Meget blandet. Og i dag spiller I frivillige i dag? Ja, det kan man godt sige. Det kan man godt sige. Jamen, det ser sådan ud. Og bagved dig, der har du din akkompagnatør Martin. Det kan være, at vi lige kan lokke ham herover. Vi prøver. Hej Martin. Du er jo en gammel rotte i faget, og du har blandt andet var medstifter af Albatros og jeg ved ikke hvad. Hvad er det, I har gang i nu her på Frivillig Fredag? Jamen, vi er faktisk booket, så vi får faktisk penge for at spille, så vi er faktisk ikke helt frivillige, men Ulrikke og jeg, vi startede et projekt for 2 år siden, da jeg søgte andre udfordringer end Albatros, og Ulrikke søgte andre udfordringer end Strandløverne, og nu har vi kendt hinanden nogle år, så vi synes det kunne være spændende at prøve det her af, og så vi startede for 2 år siden, og så har det ellers bare kørt derudad. Vi, ved du hvad, vi kommer igen og håber på, at vi lige kan fange et nummer eller 2 med jer. Så god fornøjelse. Tak skal du have. Tak. Vi er kommet hen til hjemmeværnet, og hvad kan hjemmeværnet tilbyde folk, der vil være frivillige? Vi kan tilbyde meget. Vi dækker bredt inden for hjælp til offentlige, til samfundet, politi, redningsberedskabet og forsvaret i det hele taget på mange forskellige måder. Kan du nævne nogle konkrete eksempler, hvor at I gør en forskel? Sidste år, der hjalp vi politiet med eftersøgning af en formodet druknet person her i Nakskov Havn, hvor vi på mindre end 2 timer stillede 40 mænd en fredag middag. Hvor mange mand er I her på Lolland? Jeg kan tale for os selv, vi er Vestlolland. Vi er vel omkring 70 aktive, og så har vi en reservestyrke af man siger, ældre medlemmer, der ikke er med ude mere. Hvad skal man gøre for at få mere information om hjemmeværnet? Det kan man gå ind på nettet, hvis man ser på internet. Der er noget, der hedder hjv.dk. Og for ikke medlemmer, især kommende medlemmer, der er noget, der hedder blivmedlemnu.dk. Der er en masse information omkring, hvordan man bliver medlem, og man kan tage en lille test, om man har en chance for at komme ind. Der er jo visse krav for at komme ind i hjemmeværnet. Man skal jo have en pletfri straffetest, og man skal være i rimelig fysisk form. Det er jo de krav, der stilles i dag. Så der er jo desværre nogen, der ryger igennem det her. Blandt andet kan det nævnes, at ministeren udtalte, at I er mine helte. Og kan du lige fortælle, hvorfor er I det? Vores kompagni har brugt over 10.000 timer fritid på hjemmeværnet og samfundet. Vi har et medlem, der allerede i år på nuværende tidspunkt har over 800 timer, som er gået til støtte til mange ting. Blandt andet hjælper vi jo Søværnets militærpoliti med uddannelse. Vi hjælper Vordingborg Kaserne med uddannelse og kontrol af deres værnepligtige. Vi hjælper noget, der hedder Danish Demining. Det er dem, der drager ud i verden og finder miner osv. Dem hjælper vi med at uddanne nye folk. Og det faktisk, der skete, det var, at I fik årets frivilligpris. Vi fik forsvarsministerens frivillighedspris overragt der i foråret inde på Kastellet i København. Og vi har fået, vi har den ikke med her, fordi vi tog ikke den med ud, den fine plakette, vi har fået. Men det var en særlig dag, det var det. Hvad står natteravnene for i deres arbejde? Jamen, vi står for at passe på de unge mennesker i nattelivet, og når de har fået en lille tårer over tørsten, så de ikke så nemt kan styre benene og sådan over det her, så kan de, at vi er til at hjælpe dem.
hvis der er nogen, der er efter dem, eller de er blevet dårlige eller lignende, så hjælper vi også dem om aftenen, når vi går der. Så vi er jo sådan lidt, vi er jo lidt lyssky, jo. Vi er jo kun fremme om natten, jo. kan det være, undskyld, jeg spørger, farligt at være natteravn? Nej, det er det i hvert fald ikke. Det er ligesom, man, vi selv er oplagt til. Altså dem, der er ude på belag, jamen de er der, hvor det er. Og vi går her i byen, og der er aldrig nogen, der kunne drømme om at gøre os noget. De kommer derimod og giver os en ordentlig masse krammer og snakker med dem. Og nu er der det med mennesker, når de har fået en lille tår at drikke, så bliver de mere snaksalige. Og vi får mange, mange, mange gode sluger med de unge mennesker der om aftenen, om natten. Hvordan er det at være pige, måske ovenikøbet mor til børn og ting og sager, og så gå her og passe på de andre? Jamen altså, jeg er jo stolt af at kan være med til at gøre det mere sikkert at gå i byen her i Nakskov. Jeg har selv en på 21 og en på 19, og de er stolte af deres mor, at hun gider at gå og passe på de andre, så det er da dejligt. Og som Poul også siger, jamen altså, det er jo glade unge mennesker, vi møder. Det er meget, meget sjældent, at man ser noget ballade her, så for det meste, så er det glade og positive unge mennesker, vi møder. Så det er dejligt. Hvor kan man henvende sig til, hvis man eventuelt gerne vil ud og hjælpe jer? Den hedder www.natteravnene.nakskov.dk. Tusind tak skal I have. Det var så lidt. I yder hjælp og støtte til pårørende til misbrugere. Hvordan foregår det? Altså, vi mødes hver 14. dag på frivilligcenteret i Maribo. Og mandagen i ulige uger, ja. Og der sidder vi så og mødes og snakker og giver hinanden gode råd. Hvor vanskeligt er det at være pårørende? Jamen, det er meget vanskeligt, og det kan man ikke beskrive. Altså, det er rigtig hårdt. Der er meget angst og bekymring og ja, frustration og magtesløshed. Og, ja. Hvor mange er I pårørendegruppen? Vi er en 7-8 stykker lige nu. Hvordan kan man komme i kontakt med jer, hvis man ser det her og har brug for at få mere at vide? Vi har vores folder, og man kan... Ja. Har I en hjemmeside? Nej, det har vi ikke. Har I et telefonnummer, som man kan ringe til? Ja, det har vi. Og det kan lige... Vi får lige et... Telefonnummer, det er 23 67 99 59. Der kan man ringe. Tusind tak skal du have. Vi er kommet hen til en båd, hvor der står Gigtforening. Og vi skal lige høre, hvad er det her for noget? Jamen, vi er en forening, der står for leddegigt og kroniske smerter og muskelgigt og fibromyalgi. Vi har mange grupper under os. Og så er vi en forening, der laver arrangementer som indendørsture og kurrejser. Og vi har lokalklubber rundt omkring her på hele Lolland og Falster. Gigt er vel næsten en folkesygdom, når man kommer lidt op i årene? Ja, det er det. Faktisk alle har mere eller mindre gigt. Det har man. Hvad kan man gøre, altså ud over at gå til lægen? Man skal holde sig i gang, man skal være aktiv, og man skal spise sundt. Det er utrolig vigtigt at holde leddene i gang, for ellers så bliver man meget stiv i leddene og får mere ondt. Og sådan. Så det er vigtigt at holde sig aktiv og leve sundt. Hvis man nu gerne vil i kontakt med jer for at være frivillig under en eller anden form, hvordan gør man det? Så ringer man til Maribo, til Gigtforeningens bestyrelse i Maribo, og så kan man komme ind som frivillig. Kan man, er I på internettet? Ja, det er vi. Vi er hovedkontoret inde i København er der, og vi er i kredsen også. Lolland Falster-kredsen ligger også på nettet, og man kan finde os på Facebook. Og hvad hedder adressen? Åh, det er GLF, snabelage. Ah, det var nu ikke mailen, jeg søgte, okay. Men det var nok mere... Ja. Vi kigger lige en gang i brochuren. Ja, det er bare Gigtforeningen jo, ikke? Altså... Det er bare Gigtforeningen. Ja, det er det. .dk. .dk, ja. Og der kan man få fat i jer, og så kan man eventuelt blive frivillig og være med til at gøre livet bedre for folk, der lider. Ja, og vi kan råde, vi kan vejlede, og vi kan være bisidder, og vi har mange funktioner. Tusind tak skal du have. Ja, velkommen. Kroniske smerter.
Det er jo noget ganske forfærdeligt noget. Hvor kommer I ind i billedet? Vi kommer ind i billedet den vej rundt, at det er Lolland Kommune, som udbyder det her kursus, lære at takle kroniske smerter, eller vi har også et andet kursus, der hedder lære at leve med kronisk sygdom. Og vi har en licensaftale fra Komiteen for Sundhedsoplysning og Sundhedsstyrelsen, hvor vi så bruger de frivillige, som selv har en kronisk sygdom, til at undervise andre og lære af de erfaringer, som de har. Hvor foregår alle de her ting? De foregår på vores sundhedscenter i Maribo, og nu når vi får det nye sundheds- og akuthus i Nakskov, så kommer det også til at foregå derude. Så altså, hvis man har kroniske smerter, eller på en eller anden måde har lyst til at hjælpe, så kan man komme i kontakt med jer. Hvordan gør man det? Så henvender man sig til mig, som er koordinator, og det står her på vores små folder, der står, hvor man kan henvende sig henne. Det må vi. Som regel kurser forår og efterår. Og man kan sige, at det handler om, det er at blive chef i sit eget liv. Sådan så det ikke er den kroniske sygdom, der sætter dagsordenen for ens livsstil, men at man selv ligesom tager aktion på den. Det er sådan set. Og jeg kan se her, at hvis man går ind på www.lolland.dk/kroniske smerter, så kan man finde mere. Man læser alt om, hvad kurset det indebærer. Og det er sådan et forløb over 6 uger, hvor man mødes en gang om ugen i 2,5 timer. Og så lærer man en masse værktøjer til, hvordan man skal leve med sin kroniske sygdom eller sine kroniske smerter. Tusind tak skal du have. Støt børnebyerne. Det er jo børn i hele verden, vi taler om her, ikke? Ja. Hvad har det med Lolland og Frivillig Fredag at gøre? Vi er en lokalgruppe, der består af frivillige. Vi er sådan set 6 i en bestyrelse, og så 7-8 hjælpere. Hvilken forskel kan I gøre lokalt for at afhjælpe situationer i Afrika, for eksempel? Ja, vi kan jo prøve på at skaffe nogle fadere, og så samle penge ind. Og hvordan går det med det? Er det nemt at få støtte, eller hvad? Ej, det er nok ikke så nemt i øjeblikket. Men er det et spørgsmål om at få penge op af lommen hos folk? Nej, vi står her jo lige så meget for at fortælle, at vi er her, og vi har gerne vil have samlet nogle fadere. Og det gør vi kun ved at give folk en faderflyers. Men en penge her og nu. Nej, men og hvor kan de gå ind på noget hjemmeside eller noget for at få mere information? 3xsosbørnebyerne. Tak skal I have. Vi danser stoledans. I danser stoledansk? Stoledans. Og hvem er det, som er med i det her, og hvorfor? Vi laver det på plejecentrene. På de åbne centre med de ældre. Og I er simpelthen en gruppe frivillige, der går ud og gør det her? Ja, det er vi. Hvor mange er I? Der hvor jeg kommer fra, der er vi 3, ikke? Men man laver det også på de andre centre, ikke? Vi laver det en gang om ugen på Bøvinget i Holeby. Og det er simpelthen super. Det giver liv til ældre mennesker, der ellers sidder og keder sig. Det gør det. Der sker en total forandring med beboerne, når vi har været sådan en time igennem. Så skal sillen også være rigtig god. Fire makker to, så skal sillen også være rigtig god.
Vi er kommet hen til Rudebjerg Menighedspleje, hvor vi har nogle frivillige, som går ud og gør et eller andet i menighederne. Kan du fortælle om det? Det kan jeg godt. Vi har besøgstjeneste, hvor vi går ud og ser til vores ensomme ældre mennesker rundt omkring. Vi har en maddag, hvor vi er oppe på plejecenteret, hvor vi laver hjemmelavet mad. Og så har vi en kortklub, hvor der bliver spillet kort med en af de beboere på plejecenteret. Og så har vi julehjælp, hvor vi giver til mindre bemidlede familier. Og vores syltetøj, der står her overskud derfra, går dertil. Og vi har mange ting. Det ser ret tiltalende ud. Det er sådan noget rigtig hjemlavet. Ja, det er det. 25 kroner. Hvor mange er I, som arbejder med det her frivilligt? Vi er cirka 25 frivillige hjælpere til alle de forskellige opgaver, vi har. Og I dækker Rudbjerg-området? Ja. Og er der andre, som ligesom jer her i de andre, Nakskov og Rødby? Og jamen det er der. Der er jo de forskellige foreninger, som også har frivilligt arbejde rundt omkring. Og jeg kan se, at man kan komme i kontakt med jer via Frivilligcenter Lolland? Sagtens, ja. Diabetes 2, det er jo også det, man populært kalder gammelmandssygdom, sukkersyge. Hvad er det for noget? Diabetes 2, det er en livsstilssygdom, kan man sige. Som opstår hvorfor? Ja, det man lever for godt blandt andet jo, for at få meget god mad at spise, kan man sige. Hvad kan man gøre for at undgå det? Spise sundt, spise grønt, spise hårde gulerødder og grove grøntsager er gode til. Hvis man først har fået konstateret det, hvad så? Jamen, så er det jo en tur til lægen, og så i samråd med læge og behandler, lægge en ny slagplan for sit liv, og så komme på, blandt andet på diæt, spise sundt, dyrke motion, bevæge sig jævnligt hver dag. Hvad kan Diabetesforeningen gøre for de mennesker, der henvender sig? Jamen, vi kan hjælpe dem, vi kan støtte dem, vi kan have nogle møder osv., vi har vores motivationsgrupper, som vi starter op, og vi laver mad, vi går ud og handler sammen, og vi snakker om de ting, man skal være opmærksom på, når man skal handle ind. Det vil sige, at I kan rent faktisk være lidt af en guide til en ny livsstil? Det håber vi, ja. Det håber vi, ja. Cøliakiforening, eller med andre ord, noget med gluten. Kan du fortælle, hvad er det for noget? Vi, også med glutenallergi. Vi tåler ikke proteinet gluten. Det er en defekt i tyndtarm, man får. Det vil sige, at hvis vi indtager mel, så kommer det til udtryk ved diarré, opkastninger. Man bliver træt. Altså, der er mange forskellige symptomer på det. Så det handler om, at vi går udenom de madvarer, der indeholder mel. Den hedder LOL snabelage cøliaki. Det bliver nødt til at stave. cøliaki.dk. Vi tager en brochure med, så er vi sikre på, at budskabet kommer ud. Tusind tak. Velkommen. Vi har lige fanget et par unge mennesker her fra, ja, hvad er det for noget? Nakskovgarden. Fra Nakskovgarden. Hvad hedder du? Jeg hedder Tobias, og jeg er første kornet. Og du er første kornet. Hvad hedder du? Jeg hedder Lukas. Og hvad spiller du? Trommer. Det må jeg nok sige. Hvor længe har I været med i det her? Jeg har nok været 6 år. Eller jo, jeg har været 6 år, og jeg er lige fyldt 12 år i onsdags. Og hvad med dig? Hvor længe har du været med? 3. 3 år? Ja. Hvad består jeres arbejde i? Vores arbejde består i at støtte og rådgive pårørende og hjælpe, hvor vi kan komme ind og hjælpe familier, som er ramt af demens. Vi går ind og dækker ikke kun Alzheimer, men det er så populært at kalde alting Alzheimer, men demens er jo mange ting. Men alle demensramte, der kontakter os, forsøger vi at støtte. Hvordan opdager man egentlig, hvis man er på vej ind i en sygdom, en demens eller Alzheimer? Hvordan opdager man det? Det er som regel alle andre end en selv, der opdager det. Det er de pårørende, der ligesom opdager, at
tingene fungerer ikke, som de har gjort hidtil. Hvad er nogle af de typiske tegn, som pårørende man kan blive udsat for? Det er noget med, at man glemmer at spise, eller vedkommende pårørende glemmer at give besked om, at maden står der, og så går det galt med at få mad, og de kan ikke finde ud af at komme hjem. Det kan være noget problemer med at orientere sig. Det kan have været problemer med og den personlige pleje. Det kan være mange forskellige ting. Du kan næsten komme hele vejen rundt i en familie, hvor det hele det går galt, ikke? Er der nogen behandling, som kan nedsætte hastigheden med Alzheimer? Det er meget rigtig svært at udtale sig om. Altså dem, der bliver opdaget i tide, kan komme i medicinsk behandling. Og man har jo så forskellige steder her på Sjælland nu, hvor der er lavet demensklinikker, hvor folk bliver testet. Og nogen kommer helt ind på Rigshospitalet og bliver testet. Men det er så noget, der går igennem egen læge og demensklinikkerne. Hvis man nu sidder derude og eventuelt er pårørende og gerne vil med i foreningen og lave noget frivilligt arbejde, hvordan kommer man så i forbindelse med jer? Jeg kan kontaktes, og alle er rigtig velkommen til frivilligt arbejde. Det er rigtig svært at få nogen med. Folk oplever det som, det er noget forfærdeligt, skrækkeligt noget, men det er noget, man kan leve med trods alt. Men hvordan kommer man i kontakt lige med dig og foreningen? Altså, man kan enten kontakte Alzheimerforeningen i København, eller også kan man gå ind på hjemmesiden og finde mit telefonnummer. Og jeg er meget nem at finde i... Og den hjemmeside hedder hvad? Det er Alzheimers hjemmeside. Alzheimer.dk? Ja. Mange tusind tak skal du have. Et krisecenter, det er jo en nødvendighed, og har vel også altid været en nødvendighed for kvinder i krise med børn. Hvor i består jeres arbejde? Det består simpelthen i at tage hende ind og tage vare om mor og børn, som er i denne her krise. Og så får vi lidt ro på, og så sender vi dem videre i tilværelsen. Måske en ny lejlighed, måske bosætter de sig her, måske skal de hjem til, hvor de kom fra. Men i en ny lejlighed, fordi børnene skal tilbage til deres institutioner. Men alle muligheder er åbne, men vi hjælper dem videre. Hvad kan udløse en krise hos en kvinde og sine børn? Jamen, det er jo voldsramte kvinder, så det er jo som regel vold i ægteskabet eller i parforholdet. Og det kan være materiel vold, og det kan være psykisk vold, og det kan være blå øjne og brækket arme. Ikke? Kan I beskytte disse kvinder fra, lad os sige, en voldelig mand? Fuldstændig, ja. Det kan. Altså, i princippet få den til at forsvinde fra jordens overflade? Det kan vi også, hvis det er det, det gælder om, ja. Og det vil sige, at I har selvfølgelig kontakt med politi og mere? Vi har samarbejde med sagsbehandlere, med politi og med statsforvaltning og ja, hele Danmark. Altså, vi har også en organisation, der hedder LOK, og bogstaverne står for Landsorganisationen af Kvindekrisecentre. Og derinde har vi nogle jurister, som også er med til at hjælpe os. Hvis nu en kvinde i krise ser det her, og hun er utrolig bange for, at hendes voldelige mand eller lignende opdager, at hun forsøger at få noget hjælp. Er der en måde, hun kan komme i kontakt med jer på en sikker måde? Jamen, hun kan jo bare ringe til os. Hun kan ringe til en hotline, der eksisterer for kriseramte kvinder, og hun kan ringe til LOK. Altså, i virkeligheden kan hun bare ringe til sin sagsbehandler også. Altså, de vil også hjælpe kvinderne videre til os. Kan du lige... Hun kan også komme og ringe på døren, og så lukker vi op. Kan du give et telefonnummer, hun kan ringe på lokalt, som gælder her på Lolland? 54 95 01 06. 06. Tusind tak. Vi er kommet hen til Horslunde og Nordlunde Pensionistforening. Hvad kan I udføre af arbejde? Ja, vi holder en masse fester og kører ud på busture og sådan noget. Det lyder da hyggeligt. Hvor mange medlemmer har I? 260. Det var da fantastisk flot. Hvis man nu gerne vil være med i jeres forening, hvad gør man? Så kan du ringe på de numre her.
Jeg kan se, at vi har nogle numre her. Skal vi ikke tage og lige sige det nummer, hovednummeret? Kan du ikke lige sige det? Det er formanden. Hun har 54, 92, 23, 18. Super duper. Vi håber, der er nogen, der ser det og melder sig. Ja, det er ja, godt. Vi er kommet hen til en båd, som beskæftiger sig med udveksling fra hele verden. Og det er jo virkelig noget, der er spændende. Nye oplevelser og kulturelt samarbejde. Og vi har en af lederne her, som måske lige vil fortælle om, hvad går det her ud på? Dels kan man, hvis man er ung, rejse ud fra Danmark på et års skoleophold. Det er sådan 15-18-årige, eller hvis man er lidt ældre, så 18-plusser, kan man tage ud og lave frivilligt arbejde i 3 måneder eller et halvt år eller noget forskellige steder. Ellers kan man komme til Danmark, enten som igen på sådan et skoleophold, og bo hos en dansk familie, og typisk går man i gymnasiet derovre, og bliver en del af hverdagen i Danmark. Vi har også nogle, der arbejder frivilligt, for eksempel på Middelaldercentret i Nykøbing, nogle 18-plusser. Hvordan skaber man de her kontakter? Altså med værtsfamilier og den slags, ja, det er jo meget nogle gange annoncer eller være med et sted som her, hvor man møder nogen. Ja. Eller det man sådan forskellige snakker med folk rundt omkring, man møder. Ikke? Så det er nogen, der hører om det eller bliver nysgerrige på en eller anden måde. Vi har faktisk en ung mand her, som kommer fra Brasil. Brasil, Brasil. Okay, so what are you doing in Denmark? I'm living here in Denmark. I'm going to stay here for a year to see how you Danish people live and know a little bit more about your culture. That's very interesting. How do you find Denmark? Very different from Brazil? Yeah, very different. What's the worst thing? The climate? No, the language. The language, okay. How long have you been here? I have been here for 2 months. Kan du tale lidt dansk? Little. Just a little bit? Yes, a little bit. What do you think is the main difference between your lifestyle and what you see in Denmark? Oh, good question. I think in Brazil we live more not so relaxed as here in Denmark and here in Lowland, mainly. We always thought that you people were more like manana, sort of very easygoing. Not too much. We are, and there are other differences. You Danish people are more closer to know other people than us Brazilian. I think that's the reason you think that we are easygoing and you are not, but you have a nice style of living. One thing I like absolutely is Coca Cabana and Samba Una Nota. Thank you so much. De Vasilit. And enjoy your stay. Tak. Jeg er lige kommet hen til nogle utrolige søde piger med nogle store trompet eller kornet eller sådan noget. Det har jeg ikke forstand på. Skal I spille på dem der? Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg kan ikke. Ingen gang er elsket. Ingen gang er rigtig elsket. Hvad laver I så? Vi går rundt med nogle pongponger. I går rundt med, så er I så nogle cheerleader eller sådan noget? Ja. Vifter med flagene? Ja, tak skal I have. Ej, sikkert en flot skala. Hvor længe har du spillet? Et år. Hvor længe? 2 år. Det er dog fantastisk flot. Du har ikke sådan en lille melodi gemt nede i det horn der, vel? Nej. Ah, jo, tror jeg. Jo, jeg har lidt mange, men Kan du give os en lille melodi, eller noget af det i hvert fald? Prøv en gang.
Det var virkelig flot. Tusind tak skal du have. Når der er nogen, der sætter pris på det arbejde, man laver. Ja. Og helt præcis, hvad laver ADHD-foreningen? Jamen, vi arbejder for at skabe forståelse og oplysning om ADHD. Vi arbejder for, at børn, unge og voksne, de skal få den hjælp, de har behov for, så de kan komme bedst ud i samfundet og ha' det godt. Vi arbejder også på at udbrede viden på skoler, og vi laver kurser og konferencer og andre spændende ting. Kan du beskrive ganske kort, hvad er ADHD? Jamen ADHD, det er jo en forstyrrelse, som er oppe i hjernen. Den gør, at man har koncentrationsbesvær. Man kan være hyperaktiv, og man er følsom over for ting, som vi andre vi synes ikke er noget. Det er sådan, at hjernen den ikke har stoffet dopamin, og det gør, at det skaber de her problemer for de mennesker. Er det mest børn eller voksne? Jamen, det er, man ser det mest hos børn, men det er jo ikke noget, man vokser fra, så man har det jo også som voksen. Nogle gange kan det være rigtig svært, men andre voksne lærer faktisk at håndtere tingene, får erfaringer i, hvordan de så bedst kan få det til at hænge sammen. Man kan sige, at det mangler børnene lidt, fordi de er børn. Så derfor så ser man det oftest hos børnene, når de er hyperaktive. Det er simpelthen hjælp til med de arrangementer, der nu er, og sørge for, at det bliver en god oplevelse for alle, der nu kommer og kigger og tænker, det er spændende. Er du selv ADHD? Ja. Hvordan lever du med det i hverdagen? Det kører sådan nogenlunde, når jeg tager min medicin eller husker at pille med nogle ting. Så afslappet, ikke så stresset, fordi der er mange ting, der kører rundt i hovedet på samme tid.
Så om ikke andet, så lave skemaer til tingene. Hvad med dig? Jeg er også ADHD'er. Og I ser jo utrolig glade ud, og I lever med det i dagligdagen. Er det med store problemer eller store vanskeligheder? Altså, da jeg var yngre i hvert fald, der vil jeg sige, det var virkelig, virkelig store vanskeligheder for mig. Fordi jeg havde svært ved at selv at kunne acceptere det, fordi der var den der medicin hele tiden, når man skulle huske den. Men nu accepterer jeg den fint, og jeg har faktisk normalt dagligdag, ligesom alle andre har. Jeg går i skole og arbejder. Jeg har en kæreste. Jeg bor hjemme hos min mor og far. Den er ligesom normalt som alle andres. Bare fordi jeg husker min medicin hver dag. Har man nogen anelse om, hvor mange der er i Danmark? Altså, man siger omkring 160.000. Det er 4-6% af befolkningen, der er ramt af ADHD. Og alene i Lolland Kommune, hvis jeg tager en udregning, der hedder 4%, så skulle det være omkring 1.800 personer, der er ramt af ADHD i Lolland alene. Er der en effektiv behandling for at få et godt liv? Ja. Altså man kan sige, at det der er allervigtigst, det er faktisk, at man bliver forstået som det menneske, man er, med de besværligheder, man nu har. Børnene, der er det rigtig vigtigt, at man bruger den rigtige pædagogik, for på den måde at kunne hjælpe dem rigtigt. Der er også medicin, men jeg synes ikke, at medicinen skal være en første løsning, og medicin kan aldrig nogensinde stå alene. Det er rigtig, rigtig vigtigt, hvis man vælger at medicinere sit barn, at man samtidig også hjælper og støtter det på det pædagogiske område. Når man nu er så ung og allerede engageret i foreningslivet, hvad har det givet jer at være med i det? Masser af oplevelser. Rart. Den følelse af at møde andre, der sidder med de samme problemer. Man får det bedre med sig selv, og man gør andre glade. Og man er en del af noget. Man står ikke alene. Hvad er jeres råd til andre unge, for eksempel? Altså, har I et godt råd til dem? Altså, mit råd, altså det råd, jeg gav mig selv, eller jeg fik fra det sæt af, da jeg selv var smart svær i ADHD, det var, at jeg begyndte at komme ned i foreningen. Jeg begyndte at dukke op til det, der var dernede, og sidde og snakke sammen med andre, man begyndte at have det bedre, man begyndte at acceptere sig selv. At man har en struktur i hverdagen, så man følger hver dag, for eksempel, at man nu husker, at jeg skal gøre det, og det skal man gøre hver dag. Altså, ligesom skrive ned i en kalender, og så være sammen med andre ADHD, og bare huske sin medicin hver dag. Hvad er dine planer for fremtiden? Vil du læse til et eller andet specielt? Ja, jeg skal læse til fysioterapeuten, og den skal jeg læse ned i Holland, hvor jeg også har en kæreste ned. Og hvad med dig? Jeg vil godt være pædagog. Jeg er så glad, når jeg er sammen med børn. De er lige så hyperaktive, som jeg selv kan være. Så det er rart at være på niveau med andre, men samtidig kan være på det højere niveau. Frivilligt arbejde, det må jo også i længden se ret godt ud på din CV fremadrettet. Ja, på faktisk stort set ved det, når jeg skal længere frem hen og arbejde, som det jeg har lyst til som fysioterapeut, jamen så vil det være skrive godt på min CV, at jeg har været lavet frivilligt arbejde, jeg har hjulpet andre mennesker, og jeg har gjort en god gerning, og jeg giver mig tid, og det er noget, jeg godt kan lide at gøre. Og at have med mennesker at gøre og støtte andre, og jeg også kan vise, at jeg har plads til andre i mit liv end mig selv. Jamen altså, jo, det giver godt på et CV, men jeg har da også sådan lidt, altså jeg kan virkelig godt lide at hjælpe andre. Jeg føler ikke, at jeg er så egoistisk, som verden egentlig nu engang faktisk ser ud med alle de problemer, der nu er rundt omkring. Men altså, også det, en arbejdsplads ser også på, er du villig til at kunne hjælpe andre, når det endelig er? Er du stabil nok til at kunne håndtere dig selv, men også andre? Meget vigtigt for arbejdsmiljøet, at man kan samarbejde, være der for andre, være en del af samfundet på den måde, være en del af arbejdspladsen. Det er vel netop det her med at skabe forståelse for og accept af, at mennesker, der har enten ADHD eller autisme eller en anden forstyrrelse, har brug for at blive set og hørt som det menneske, der er fra samfundet. Fordi jeg synes jo ikke, at ADHD det er et problem i samfundet. Jeg synes jo faktisk, at det er samfundsstrukturen i dag, der er et problem for mennesker med ADHD. Der er mange børn, der lever med problemer i hverdagen, der ikke rigtig ved, hvordan de skal enten takle det, fortælle det til forældrene, eller hvordan deres venner vil reagere. Så er det meget rart, at de også finder en, man egentlig kan snakke med, så de kommer rundt om problemerne. Og jeg er super god til at lytte til andre og hjælpe dem. Jeg glemmer mig selv engang imellem, men
det, sådan er det jo. I skal have mange tak og held og lykke med jeres arbejde fremover. Mange tak for det. Mange tak. Selv tak. Selv tak. Hvordan kan man komme i kontakt med jer? Jamen det kan man ved at gå ind på vores hjemmeside, ADHD-LGV, jeg tror den hedder ADHD-LGV, der står alle vores oplysninger inde. Jenny Dybdal, tusind tak og held og lykke med jeres arbejde. Velbekomme. Prisen for ung, den går til? Den går til Elmer fra Hjælpesagen, fordi vi har valgt at tage en ældre og en yngre. Indstillet, fordi vi synes, alle skulle have et tak for den store indsats, de gør. Det er jo ikke kun til gavn for alle dem, der har brug for hjælp, men man får også selv en glæde ved at hjælpe andre.